Jeg hedder Ove Andersen, og jeg er forskningschef på Klinisk Forskningscenter. Der er et tværfagligt forskningscenter, hvor vi har 50 videnskabelige forskere. Vi er læger, der er molekylærbiologer, sygeplejersker, der er fysioterapeuter, der er statistikere, og så er der laboranter. Den forskning, vi laver her på Hvidovre Hospital, resulterer årligt i en produktion af 400 artikler, der publiceres i internationale tidsskrifter. Og hver eneste artikel bidrager på en eller anden måde til en sygdomsforståelse, som gør, at vi vil være bedre i stand til at finde ny behandling og bedre behandlinger til patienterne. Det, der kendetegner forskningen på Hvidovre Hospital, det er, at vi har 6 kernefelter, som vores forskning er koncentreret om. Det første kernefelt, det er fedme og sukkerstofskiftet. Vi har nogle rigtig store grupper, der arbejder med de sygdomme på tværs af faggrænser. Vi har optimeret medicinske patientforløb, hvor vi ser på hele processen, fra patienten kommer ind på hospital og til de bliver udskrevet igen. Vi har biomarkørforskning, hvor vi er et af de hospitaler i landet, der har flest patenter inden for det område, hvor vi ser på betændelsessygdomme og biomarkører. Vi har cancersygdomme, hvor vi kigger på tyktarmskræft specielt, som er vores speciale. Andre hospitaler har andre kræftsygdomme, de kigger på. Og vi har det, der hedder leverassocierede sygdomme, det vil sige sygdomme, hvor leveren den er syg af enten infektioner eller på grund af alkohol. Og så har vi det sidste område, der drejer sig om, at vi er rigtig gode til at lave billeddiagnostiske undersøgelser. Vi har en af de 3 MR-scanner i Nordeuropa, der er bedst til at tage billeder med. Det vi gør her på afdelingen, og som er den gruppe, jeg er med i, det er, at vi arbejder med betændelsessygdomme og biomarkører. Og specielt ser vi på, hvad sker der egentlig, når en patient bliver syg af en eller anden betændelsessygdom. Hvad sker der så i kroppen med immunforsvaret? Et af vores store områder, det er faktisk at se på, kan vi sige, det optimerede medicinsk patientforløb, hvor vi netop ser på, hvad sker der fra patienten kommer ind på hospitalet, og så til patienten bliver udskrevet igen. Og det kan være alle mulige forskellige sygdomme, men det vi gør, det er, at vi ser på selve processen. Vi er i stand til at lave forskning i biomarkører med patienten. Vi er i stand til at forske i, hvordan man genoptræner patienten, hvordan man sørger for ernæringen, og hvordan man behandler patienten. Sådan at vi hele tiden udvikler de nyeste behandlingsmetoder. Og det er vi i stand til ved, at vi har nogle fælles faciliteter. Det, der er unikt ved, at vi har et klinisk samlet forskningscenter, det er, at vi har masser af forskningsgrupper, der arbejder inden for de samme rammer. Det vil sige, at der er stor synergi blandt forskerne. Man hjælper hinanden, man kan give hinanden input til forskningen, og det har man altså ikke mulighed for, hvis man ikke har et samlet center. Og det giver altså en rigtig god, kan vi sige, synergi. Det overordnede mål for universitetsforskning, det er jo at bedre den behandling, vi kan give patienterne.